fest mere. Der skal være dans, der skal være hygge til langt ud på natten. Afsted med den. God tur, og have det sjovt. Og held og lykke. Hej Christian. Hej Søren. Jeg ved godt, at jeg havde lovet ikke at ville snakke med dig i det her program. Ja, så lad os bare holde det. Ja, men jeg har været meget efter dig og drillet dig og sådan noget, ikke? Jo. Men hvad er det? Du skal lige have et kram. Du skal også have et kram. Det var en stor fornøjelse at lave det her med jer. Det er ikke helt slut endnu. Nej. Og det er flot med det nye tøj. Din stor hånd til Hej Matematik! Vi har fået opfyldt en kæmpe drøm i aften, men vi skal også opfylde min store drøm, som er at finde... Husk lige det! Nu gik det så godt! Vi skal finde det bedste... Husk lige tandbørstepublikum! Er I klar på det? I kan gå ind på dr.dk/husk og stemme på de tre nominerede. Og jeg har holdt lidt øje med folk, og de nominerede i aften er... A. Christian Frederiksen, 29 år. Og han har en sød kæreste. Har vi nummer B. Janni Engdahl, 30 år. Og så har vi C. Gitte Bagtær, du tager heroppe. Mor til 5. Nu kan I gå ind på dr.husk og stemme på dem. Men lad os lige få de nominerede herned. Kom! Kommer her, Gitte. Du stiller dig herover. Godt nok. Så det er altså A, B eller C, og I stemmer nu. Gitte, din store drøm er jo faktisk at blive gift, ikke? Jo. Jo, men vi har holdt et bryllup, så det bliver... Ja, men det er fint, ja. Jamen, jeg har jo spurgt ham så mange gange. Har du spurgt ham? Børnene, de har også været efter ham, at de har skulle giftes, ja. Ja, men det må undskylde, jeg ikke svare. Nej, eller det er ikke mig. Nej. Og Janne, hvad skal man på ryggen? Det er fordi, jeg er baktus. Du er baktus? Det kan jo så baktus! Ja! Yeah. Deroppe, sådan! Og herovre til sidst, Christian. Du er vild med sushi at leve. Er det? Oh shit. Ja. Ja. Hvorfor? Fordi jeg synes, det er sjovt. Og de er skide gode. Og de laver et godt show. Det gør de. Det er jo sindssygt godt show. Så det her er til de tre nominerede. Og I stemmer derhjemme, og I er klar? Er I ved at være færdige med at stemme? De er færdige med at stemme. Jeg har et resultat. Vinderen er... Christian! Hvis folk også lige får nogle kontanter. Fedt. Ja. Jeg er på røven for tiden. Er du det? Ja, ja. Hvorfor det? Jeg er sygemeldt. Er du sygemeldt? Ja. Nå, men jeg har ikke lyst til at spørge om hvad, hvis det er et eller andet tragisk. Det var faktisk lidt tragisk. Det er ked af. Men så skal vi lige gøre dit liv lidt gladere. Nu skal du have nogle dejlige kontanter. Jo. Godt. Det kommer til at foregå sådan her, at jeg har en lille leg, jeg gerne vil lege med dig. Ja. Så lad os lige starte en tornado. Og lad os lige dreje den her scene. Kom! Ja,
kommer med mig engang. Ja. Sådan en boks, vi har lavet, du kan se, den er helt, helt sikkerhedstjekket. Og den skal du bare gå ind i. Ja. Ja. Så lukker vi lige i gang. Hvem er du herinde sammen med? Papa Hav. Hvem er du herinde sammen med? Jeg er sammen med min kæreste, Jeanette. Du sagde det, og hej, Jeanette. Nu er det sådan her. Jeg kan give jer lidt ekstra lommepenge. Fordi da vi startede det her program, ikke, der var den der pengepose der, den var fyldt af dejlige danske licenspenge. Og nu er den nærmest helt tom. Men der er stadig lidt nede i bunden. Er der det? Ja, ja, ja. Okay. Nu er det sådan her, det er sådan en vindtunnel. Så når den starter lige om lidt, så blæser det rundt. Så skal jeg gøre den. Så skal du